Nu er det Signe Molde, der ser tilbage på 2016. Så er det nu, mine damer og herrer. Her er quizzen med Signe Molde. Velkommen til året, der gik i quizzen. Traditionen tro, så har jeg jo i årets sidste quiz besøg af landets siddende statsminister og mine damer og herrer. Ingen mindre end satiriker, kunstner, forfatter, journalist og far til 5 raske børn. Det er selvfølgelig Anders Lund Madsen! Hvad har du betalt for det der? Det har jeg ikke. Jeg har ikke noget med det at gøre. Det er fordi, Lars, de sidste par gange, når Anders har været i quizzen med dig, så har jeg følt sig en lille smule overset. Ja. Ved du hvad? Jeg har indtryk af, at du efterhånden har de der forskellige regeringer kørende, så du har en undskyldning for at komme ind her hvert år og slå mig. Og det er meget synd at få arrangeret det her, så vi giver et eller andet skær af autenticitet over det, og det hele ligesom, jeg også i teorien kan vinde. Men vi ved alle. Du vandt sidst. Jeg vandt det der sommerhalvøj, den her, hvor det gælder om noget. Okay. Der skal Lars Løkke vinde, fordi det er planen, og det står, og spørgsmålet handler om Lars Løkke og hans nærmeste familie, Anders, og hvordan er det gået, og hvad drømte du om i nat, og du har 26 minutter til at svare, jeg skal svare på under et nanosekund. Men sådan er det. Det var vidunderligt med det her. Du kan... Nå, det var dejligt, jeg kunne lide det. Ja, det er godt. Så må det være dig hver dag. Jeg tænkte på, at vi skulle prøve at tage introen om. Det ville Anders være glad ved. Det kommer ikke til at ske. Nej, okay. Det kan jeg godt sige med det samme. Jeg håber, I har haft tid til at læse alle årets nyheder ind i aften. For det er jo det handler om. Ja. Skide godt. Velkommen til begge to. Og for at få en festlig start, ikke, så lægger vi selvfølgelig ud med dem, vi mistede i 2016-runden. De er ikke længere iblandt os. Alle danskere savner dem. Men i år, der står det smerteligt klart, at vi har mistet dem. De 12,3 milliarder. Hvad? Anders? At dine og mine penge. At dine og mine penge. Og at dine penge og jeres penge. Ja. Skattekroner. Men det er ikke bare penge, det er vores allesammens skattekroner. Ja, jeg tror ikke, du har læst helt op. Jeg tror, beløbet er blevet større, siden du researchede. Nej, men det er fordi, det er et meget svært regnestykke. Ja. 12,3 er udbytteskattedraget, og så er der alle mulige andre. Og så er der alle de andre ved siden af. Men vi har kun en time, og vi kan ikke nå at bremse det hele. Ikke? Men man kan sige, de her penge havde selvfølgelig været rare at have nu, så har du måske haft råd til din 2025-plan. Ja. 12.300 millioner kroner. Nej, 12,3 milliarder. Jamen, det er 12.300 millioner kroner. Det er det. Ja. Folk glemmer jo 1 milliard af 1.000 millioner. Det er rigtigt, det er mange penge. Og ved I hvad? Kun et par dage efter vi mistede de her 12,3 milliarder, så mistede vi også hele 2,2 millioner kroner. Men hvilken offentlig virksomhed betalte flere millioner for, at deres direktør skulle være med at komme på arbejde igen nogensinde? Over 2 millioner. De vil bare ikke se ham igen. Hvilken offentlig virksomhed kunne det være? Vikingskibsmuseet i Roskilde. Nej, det er en offentlig, kontroversiel virksomhed, som har tabt den ene milliard efter den anden. Skat. Ja, skat, Lars. Nemlig skat. Gode 2 millioner. Det er før skat, ikke? Det er før skat. Ja. Og så vil man virkelig gerne af med folk, hvis man betaler så mange penge. Men vi vil altid huske Jesper Rønnow for de 12,3 milliarder, plus omkring 15 milliarder mere, som man jo også mistede på sin vagt. Og herefter så fik han altså også sparket. Men ikke et særligt hårdt spark, fordi allerede 3 måneder senere, der var han tilbage for at give gode råd til skat. Sådan, og jeg tænker lidt, hvis det koster 2,2 millioner for ham til at holde sig væk i 3 måneder, så tror jeg faktisk, det er billigere, altså hvis I bare indsætter ham igen. Men det kan I jo lige snakke om, ikke? Og så var der en, der desværre ikke blev så gammel, og det var den lille bitte Venstre-regering. Ja, den var ellers ret nuttet, Lars.
Det synes jeg synes virkelig, den var cute. Og der var jo rigtig mange, der snakkede om sådan noget med, den får det mega svært. Men I overlevede jo faktisk i hvor mange måneder? Jamen... Jeg synes, det er nærmest et gratis point. Jamen er det? Jamen, vi er der jo nu, sådan noget fuld Phoenix-agtigt noget, ikke? Nej, det er I simpelthen ikke. Nu skal I tænke mig om... det var også helt juli, august, september, oktober... Er det for at være flink ved Anders? Det er for at være flink ved Anders, ja. Jeg var hurtigere. Ja. Hvor mange måneder? 8. Nej. Det føltes som 8. Nej. Hvad sagde du? Så galt var det slet ikke. Det var hele 17 måneder. Nå, 17 måneder, okay. 17 måneder holdt I, ikke? 17 måneder. Okay, yes. Ja. 17 måneder fik I sammen. Det skal selvfølgelig helst holde 4 år, sådan en, men det var jo da en måned per minister. Det er da også noget på en eller anden måde. Vi måtte også sige farvel til en, der efter næsten 50 års tro tjeneste i en alder af 82 besluttede at trække sig tilbage. Ja, Lars? Henri. Henri! Fuldstændig korrekt. Yes. Den kunne du også svare på. Ja. 2016 blev altså året, hvor vi mistede arbejdshesten Prins Henrik. Ja. Ej, og det er også sørgeligt. Men prinsen mener altså, at nu kan han ikke længere bløde de 3 timer om ugen for Dannebrog. Men det, vi jo alle har sørget allermest over, det var noget, vi mistede i september. En ulykkelig statsminister gik på de sociale medier for at dele sin smerte med folket, og minister Troels Lund Poulsen skyndte sig til Nordjylland, så soveprocessen kunne blive forstyrret lidt. Hvilken tragisk hændelse tænker vi på her? Ja, der var Lars altså hurtigt. Ja, jamen han selv skabte. Ej, det er altså ikke mig, der har... Ej, det vil jeg også sige. Du har skabt tweetet jo. Ja, men det var ikke mig, der har brændt Svingliv Badehotel ned der. Har du brændt Svingliv Badehotel? Svingliv. Men det er korrekt. Jeg var godt nok forbi i sommer engang. Du har været forbi i sommer? Ja. Med hundene? Nej, med min datter. Og der stod det stadig, og nu står det. Og en æske til en stikker. Jamen, Lars... Ja, men det er simpelthen ikke noget at lave sjov med. Nej, har været landesorg, der ja, men jeg har jo selv... forfærdeligt. Undskyld. Sådan et nedbrændte overklasse vandrer hjem. Vi har været i sorg alle sammen. Ikke? Det var meget, meget, meget trist. Og som DR's superdokumentarist Anders Agger beskrev det, det svarer til, at man brænder hvad? Det svarer simpelthen til, at man brænder hvad? Så slemt er det. Jeg forstår simpelthen ikke, at du sidder og griner af det her. Det er der heller ikke. Nej, men altså, jeg vil også... det er jo, man brænder. Jeg synes, det er meget upassende. Vi skal simpelthen lige dvæle det her. Det svarer simpelthen til, at man brænder. Og så er det noget, altså noget, der er virkelig slemt. Noget andet, som vil være forfærdeligt at miste. Gunstrup-kæden? Nej, det er meget, meget værre. Det svarer simpelthen til, at man brænder alle Matador-afsnittene, så de ikke længere eksisterer. Ja. Alle Matador-afsnittene, det er en kollektiv afbrænding af noget, alle længes efter. Og med alle, så mener jeg naturligvis alle de storbymennesker, der i ferien overlader kartoffelrækkehuset til au pair-bilen, afbestiller politikken abonnementet og i selskab med resten af den kreative klasse gerne betaler 3.000 i døgnet for hjemmebagte rundstykker og ingen wifi og ikke en eneste brandalarm. Og bare lige for at understrege, hvor public service Danmarks Radio er, så bragte vi 37 artikler om episoden. Ja. Så altså, jeg ikke tænkt på, hvor mange artikler vi skulle have produceret, hvis der faktisk også var nogen, der havde brændt sig. Det er ligesom at brænde alle Matador. Ja, det er ligesom at brænde alle Matador-afsnit. Ja. Frygteligt er det. Det er en kollektiv afbrænding, og noget alle længes efter. Drenge, stillingen allerede nu. Den er 3-1. Til Lars. Nå. Næste runde. Ja, okay. Og her kaster vi os ud i... Og ja, så er folk bitre og unfriender mig på Facebook, bare fordi jeg var et dumt svin et øjeblik, der godt nok varede nogle år. Eller som vi kalder den, årets tudeprinsesse-runden. Jo. Mange har flæbet i årets løb, men især en ældre herre kørte sig selv helt i front som årets tudeprinsesse, da han klynkede over sin egen branche, nemlig sladderpressen. Ikke mindst har mine egne kolleger i mediebranchen, synes jeg, været rimelig langt fremme i bussen
de her sådan farisæiske dobbeltmoralister, der er derude. Og nu glæder jeg mig til. Ja, hvad glæder Kvartrup sig til? Han glæder sig rigtig meget. Det her det er jo tilbage i september, hvor han glæder sig helt vildt til noget. Få sin fodlænke på. Altså, jeg kan hjælpe at sige, efter at have løjet og sladret og hacket... Nu glæder han sig til, at der bliver sagt inde i retten, hvad det handler om, og at nu kan fornuften tale. Ja. Det var det, jeg ville sige. Ja, men så skulle du have sagt det. Nej, jeg trykkede jo. Men jeg har ikke trykket på knappen. Nej, det var det. Det vil jeg gerne give til dig. Nej, det skal du simpelthen ikke. Det er mig, der styrer de regler. Du får et point, Anders, fordi det var nemlig så tæt på. Kvartrup, han glæder sig nemlig rigtig meget på det her tidspunkt, til hans retssag begynder. Og I tænker måske, hvorfor gør han det? Men det er fordi, at foran en dommer... Der er det ikke journalist von Hørensagen. Der skal der lægges beviser på bordet. Der er det ikke nok, at man har talt med en tilfældig kendis, der mener at vide et eller andet. Ja, alting det var bare bedre i gamle dage, hvor det var Kvartrup selv, der digtede historier ud fra, hvad en eller anden tilfældig kendis eller hacker havde fortalt ham. Henrik Kvartrup, han var jo tiltalt i Se og Hør-sagen, men følte sig forfulgt og dømt på forhånd og glædede sig altså oprigtigt til at blive frikendt. Men det blev han ikke, fordi retten var jo nemlig fuldstændig enige med de farisæiske dobbeltmoralister og gav Kvartrup bøde og fængselsstraf. Og efter et par ugers piveri, så var det en usædvanlig ærlig Kvartrup, der modtog dommen. Det her domfældt for i dag, det er et forhold, der ligger snart 9 år tilbage. Det er ikke en undskyldning, men det er måske en måde at sige på, at jeg også føler... Ja, hvad føler Henrik Kvartrup? Og lige lidt åbenlys hjælp. Det er ikke skam. Men han føler noget, Lars. Han føler sikkert, at han er kommet videre, eller sådan noget. Plejer man ikke at komme videre? Ej, det får du simpelthen point for. Jeg også føler et behov for omsider at komme videre med mit liv. Ja. Han vil gerne videre med sit liv. Han vil gerne videre med sit liv. Og det er en god følelse. Det er en god følelse, ja. Og han kommer videre med sit liv, fordi der er jo intet, der signalerer nye udfordringer, som at gå fra mediechef til straffefangen. Og der er lige et lynhurtigt bonuspoint her til jer, ikke? Fordi... 3 måneder med fodlænke hjemme i dobbeltdækkerlejligheden, det går nok. Altså, Kvartrup, han endte jo også med at modtage sin dom, måske derfor, som du siger. Men der var lige et par uger, hvor han var meget i tvivl, om han skulle anke. Men Kvartrup havde lovet, at hvis han ankede, så ville hvem få det at vide først? Det var ikke hans mor, eller hans børn, eller hans venner. Det var nogle andre, han sagde, okay, så får de det at vide først. Det er jo rimeligvis de der dobbeltmoralske journalister. Journalisterne, ikke? Nej. Godt bud. Nej, prøv at høre her. Og jeg lover, at dem, der følger mig på Twitter, de får det at vide som de første. Ja, elegant. Sådan lige at fiske et par ekstra Twitter-følgere der. En anden, der kandiderer til titlen som årets tudeprinsesse i år, det er jo Kenneth fra Dansk Folkeparti. Hvis I kender ham. Han har været rigtig ked af, at han kom til at foreslå, at vi skal skyde på både flygtninge. Ja. Men Kenneth, han beklagede jo selvfølgelig også meget hurtigt sin udtalelse. Ganske kort, så kan jeg sige, at jeg beklager selvfølgelig de udtalelser, fordi de har givet anledning til, at... De har givet anledning til, at... Ja, de har sikkert givet anledning til nogle misforståelser, vil jeg tro. Ja. For det var det der med, at det plejer det altid, når man siger noget til tv. Det kan godt give anledning til nogle misforståelser. Det var... Ja, jeg kan godt høre nogle det. varselsskud, og så gav det, og de der varselsskud gav anledning til, at man kunne få den mærkelige tanke, at man ville følge varselsskud op med nogle rigtige skud. Ja. Og misforståelser? Ja, eller... Du lyder næsten som om, du har prøvet selv at skulle snakke udenom en gang. Men fejlfortolkning? Nej, det er ikke det. Og det er heller ikke, fordi han synes, der er noget galt med det, han har sagt. No. Han synes bare, at han er bare rigtig ked af, at det har givet anledning til noget. Den er også meget svær. Prøv at høre her. Kenneth, han beklager sine udtalelser, fordi... Fordi de har givet anledning til, at alle mulige mennesker kan angribe mig. Ja. Kan angribe mig. Ja. Men det tænker jeg, det kan man jo godt forstå. Jeg kan da godt forstå, at det må være ubehageligt for Kenneth. Altså,
Der er jo ingen, der har lyst til at blive angrebet eller skudt på den måde der. Ja. Men man sidder lidt tilbage og tænker, altså hvorfor er det, at vores folkevalgte overhovedet begynder at tale om at skyde efter bådflygtninge? Men det har Martin Henriksen faktisk en rigtig god forklaring på. Altså, vi har jo mange år ført en konkurrence på Christiansborg om, hvem der kan stramme udlændingepolitikken mest. Ja, men det er næsten synd for Martin, at han blærer sig med sin strammerkurs, mens muslimerne vælter ind bag ham. Prøv at se igen. Altså, vi har jo mange år ført en konkurrence på Christiansborg om, hvem der kan stramme udlændingepolitikken mest. Jeg har vist det her klip før i quizzen, men det er simpelthen fordi, at det på mange måder smukt indrammer så mange ting fra året, der er gået. Og vi er faktisk ikke helt færdige med årets tudeprinsesser. Okay. Fordi nu er spørgsmålet. Hvem udtalte i 2016 følgende? Vi tager skarpt afstand fra at blive brugt som platform for ulovligheder. Oj. Og derfor er vi kede af, at vores navn bliver blandet ind i denne sag. Lars. Jeg tror, at det er Nordea. Det er Nordea! Ja. Den er lige sket. Hvad? Det er det, der lige sket. Det er lige sket. Er det lige sket? Det er lige sket. Nå, det er lige sket. Nej, det er ikke lige sket. Det er da lige sket. Det er ikke sket. Det er sket. Det er Panama. Panama, du skal ikke sige Panama til mig. Det er den lille fine. Det er den lille fine storbank. Nordea, der får tårer i øjnene, når deres navn bliver blandet ind i skattesvindel. Og så må det også være irriterende for dem, at den ene nyhedsvært efter den anden nævne Nordeas skattesvindel i sammensætning. Ja. En lækage af millioner af papirer fra Panama har givet genlyd verden over. En lang række prominente personer bliver nævnt i de her 11,5 millioner lækkede dokumenter. Storbanken Nordea er nævnt hele 10.000 gange. En kreativ manøvre, som af eksperter betegnes som regulær hvidvask. Ja, og et godt tip, Nordea. Hvis I ikke vil have jeres navn blandet ind i skattesvindel, så skal I bare lade være med at hjælpe folk med at snyde skat. Så hjælper det på det. Og manden, der arbejder med den her slags hos Nordea, ikke? Ja. Det er ham her med hænderne. Nordeas private banking chef, altså chefen for alle de rige kunder, ikke? Og han fik den fede chance at skulle svare på det her spørgsmål. Hjælper I folk med at undgå skat? Ja, og det er jo et ret irriterende spørgsmål for ham, ikke? Men hvad svarer han? Hjælper I folk med at undgå skat? Oj. Altså, han vil jo svare, at det gør han, det gør, men på den måde, at det ikke er en ting, som han siger, uden at have sagt det, han skal undgå at sige, men gør det på en måde, så det fremstår, uden at han har sagt, at han ikke gør, men samtidig med, at han ikke bekræfter, det giver eddermame med et point, Anders Lund. Ja, fuldstændig korrekt. Og faktisk kan man sige, faktisk er det spændende lige her. Det er egentlig heller ikke, hvad han svarer, altså, men hvad han gør. Fordi chefen her, han har jo selvfølgelig fået medietræning, og han afværger simpelthen spørgsmålet med hænderne. Hjælper I folk med at undgå skat? Jeres kunder? Vi kan ikke acceptere, at vores bank bliver brugt som platform for skattesnyd. Ja, han bruger simpelthen hænderne til at tale udenom. Og det gør jo, at man næsten glemmer, at han slet ikke svarer på spørgsmålet. Det er faktisk et ret smart trick. Du kan lige skrive dig bag øret, Lars. Men den ræverøde DR-journalist her lød sig selvfølgelig ikke skræmme af sådan et par fægtende private banking-hænder og ville vide mere om skatteunddragelse. Jeg har en holdning til, om det er okay eller ikke okay. Allerede klar til at snakke udenom, ikke? Men det var faktisk ikke kun det her et trick, han private banking havde lært på medietræning, ikke? Han har nemlig også, lige om lidt, så blærer han sig med, man tror det er løgn, men han blærer sig faktisk med, at Nordea har medvirket til mindre skattesnyd. Nej. Og nu er spørgsmålet til jer, hvordan fortæller han det med hænderne? Altså, at Nordea, mindre? Fordi han gør ikke sådan her. Nordea har medvirket til... Er det? Vi har medvirket til mindre skattesnyd. Le petit... Sådan. Nej, det er ikke... Vi har jo ikke været på de kurser. Vi ved det jo ikke. Nej, men du har været på kurserne. Nej. Jeg har lært mere i aften, end jeg nogensinde har... Nej, men Lars, altså, hvis du prøv
prøve at forestille dig, hvis du var i en situation, hvor du skulle nedtone noget, som kunne ligne et stort problem, som du skulle sige, så slemt er det slet ikke. Hvad vil du så gøre? Jeg tror, jeg ved det. Det er et meget lille problem. Jeg tror også. Jeg vil du ikke ligesom gøre sådan der... Jamen, det vil vi også gøre, så det tror jeg, at jeg skal bare en lille en eller noget. Jo, Jeg tror, jeg vil lige samle mine hænder lidt, og så en eller anden blød, afværgende... Det er jo kun en lille... Altså, en lille skattesnyd. Prøv at se her, hvad private banking har lært, han skal gøre med hænderne, og han skal overbevise os om, at Nordea har medvirket til, at der er mindre, mindre skattesnyd. Mindre? Altså, han laver simpelthen et Freudian slip med hænderne. Yes. Altså, hans krop forråder ham. Ja, hans krop forråder ham. Det er sådan en lille en. Han kommer til at tænke... Så kroppen ikke mere. Tænk på alle de penge, de har tjent. Nå, vis, hvad han faktisk tænker. At der er mindre skattesnyd. Jeg vil bare lige sige til jer nu der, at hvis det her betyder meget, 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 meget mindre, ikke? Så det her, det er mig, der med tegnsprog viser, hvor imponeret jeg er over jeres ærlighed. I året, der er gået, ikke, så var der faktisk også en dansker, der viste sig at have virkelig klamme hænder. Altså faktisk så klamme hænder, at ingen ville røre dem. Kan I huske, hvem det var? Virkelig ulækre, beskidte kvindehænder. Synes Saudi-araberne i hvert fald. Det er der igen. Virkelig klamme hænder. Hvem har virkelig, virkelig klamme hænder? Ja. Er det kronprinsessen? Ja, det er kronprinsessen. Hun har de reneste hænder i riget. Altså, det er klart, hun har ikke rørt ved en saudier endnu, vel? Nej. Er det kode for noget, jeg ikke ved? Nej, vi er på vej ud i diplomatisk krise, kan jeg mærke. Jeg står bag dig 100%. Det er kun for sjov. Det er for sjov, det er satire. Det er jo satire. Jeg vil godt undskylde den saudiske emir. Det var kun en lille fornærmelse. Det var, ja. Men I kan lige se her, altså prøv at se de klamme hænder. Ham der, han skal eddermame ikke røre. Så Mary heller ikke ham der, og ham der skal ikke vide noget. Og ja, de kigger ikke engang på hende, gør de. Puha. Ja. Vi har ikke tid til at vise dem alle sammen, for det fortsætter, og det fortsætter, ikke? Men jeg vil bare lige sige til de saudiske mænds forsvar, så skal det jo siges, at måske var de simpelthen bange for kronprinsesse Marys ansigt, fordi de er jo slet ikke vant til at se kvinder, der har et ansigt. Ja. Næste runde. Jeg synes, det er en lille smule ydmygende for mig. Nu tror jeg godt, vi kan stoppe med... De går stadig. De fortsætter, det fortsætter. Og hun håber, Ja, lad os få det væk. Det er en lille kronprinsesse med svorsninger. Puha. Nå, er I klar? Ja. Yes. Godt, så kaster jeg os ud i juhu-verden. Det er mig heroppe. Det her lille bitte pissekolde kongerige i udkants Europa. Please, sig noget pænt om mig, så føles jeg meget større. Runden. Yeah. 2016, det var nemlig året, hvor hele verden virkelig fik øjnene op for Danmark. For eksempel så var der 2 gamle mennesker fra Amerika, der var helt vilde med os. I think we should look to countries like Denmark. I love Denmark. Ja, og så tabte de til Trump. Men Danmarks værdier har faktisk i året, der er gået her, også været en kæmpe inspiration i Storbritannien. Det er vilde med hygge i Storbritannien lige i øjeblikket. The Brits need hygge in their lives. Og selv FN's generalsekretær, altså et af de fineste mennesker i hele verden, han var så glad for Danmark, at han sendte et brev. Et helt rigtigt et af papir. Til dig, Lars, personligt. Og du sidder og smiler, fordi jeg kan godt forstå det, fordi det er faktisk ret sejt, fordi det er ellers sjældent, at danske statsministre de får sådan et personligt brev direkte fra FN's generalsekretær, ikke? Ja, det er fandme sejt. Hvad skrev han? Han skrev...
du fører næsten... Og ja, og det er derfor, nu er der krise, og nu skal vi spørge, om Lars har i brevene. Nej, prøv at høre. Det her, det er noget, Lars har betalt dig for. Kom her. Fordi jeg vil gerne have, at vi snakker om det her. Jeg er utilfreds med det smykkelov, ikke? Okay. Han tilkendegav sin utilfredshed med den danske smykkelov. Det vil du simpelthen ikke engang selv sidde og sige? Nej. Det er korrekt. Er det nej? Bliver jeg snydt? Ja. Bliver jeg snydt? Nej, det er korrekt. Jamen, bliver jeg snydt til at sige det? Nej, ja, på en måde. Du er dreven som en rev. Prøv at høre her. Det er fuldstændig korrekt, Anders og Lars. Det var FN's generalsekretær. Skrev nemlig til dig, fordi vores hyggelige lille smykkelov bekymrede ham lidt, ikke? Men altså, jeg synes altså, det er hyggeligt, det der med, at du er blevet pindevenner med barn. At I bare skriver løs. Men det virkede lidt som om, at du på en eller anden måde var lidt flov over det med brevet. Statsminister Lars Løkke Rasmussen beklager nu, at FN's kritik af den såkaldte smykkelov blev holdt hemmelig, da loven skulle vedtages i januar. Jeg forstår stadig ikke, hvorfor du holdt det hemmeligt. Jeg vil blære mig helt vildt med meget. Altså, det sker meget sjældent bare. Ja. Men altså, prøv at høre. Jeg synes ikke, du skal... Altså, der har været lidt kritik og sådan noget, ikke? Af det, men du skal ikke tage det så tungt. Fordi faktisk, så tror jeg slet ikke, det er det med smykkeloven, Ban, han er sur over. Jeg tror bare, han er lidt fornærmet over, at du konstant sms'er, når I er på date. Altså, prøv at se. Så sidder han der og hænger, ikke? Altså, hvad sidder du og bestiller en Uber, eller hvad laver du? Nå. Der er vel en eller anden form for meddelelse, som statsminister skal besvare? Jo, men hvor vigtigt kan det være, altså hvis FN's generalsekretær har siddet Jamen, jeg sms'er til mine folk, om posten er kommet. Altså, jeg ved det ikke. Ja, nej, okay, prøv at høre. Jeg hjælper dig nu, og der er ingen grund til at være mere rundt i det. Du læser min sms'er op, eller hvad? Du har fået den for en af kvartruk eller noget. Ja. Nej, fordi det hele skal jo ikke handle om dig. Nej. Og dine pennevenner, ikke? Det var nemlig ikke kun FN, der i år sendte os personlige hilsner. Fordi nede i EU, der snakkede de også hele tiden om os. Danmark kan. Ja, Danmark kan. Hvad er det, EU har været så optaget af, at Danmark kan? Det er noget, de har snakket rigtig meget om her i årets løb. Og man kan sige, det han i virkeligheden siger her, det er, at Kristian Thulesen Dahl er kommet til at lyve lidt. What? Nå, ja. Danmark kan... Ikke. Ja. Få en. Det er Frans Timmermans. Han sagde, at vi kan ikke få en parallelaftale med Europol. Ja, lige præcis. Point. Det meste af året, der har EU snakket om, at Danmark cannot be a member of Europol. There's no two ways about that. Og til dem, der ikke ved, hvad Europol er, så kan jeg lige fortælle, altså, at Europol, det er jo sådan en slags... Jeg vil lære lige nu. Det er sådan en slags klub for politimænd, ikke? Over hele Europa, hvor de så sammen kan, via deres computer, så kan de snakke med andre politimænd, og på den måde, så kan de udveksle informationer om tyveri og hacking og pædofile og massemord og sådan noget. Ikke? Man kan sige, at det er sådan en klub, hvor man virkelig skal være en idiot for at melde sig ud. Ikke? Men vi meldte os jo ud, fordi Tulle jo lovede, at... Under alle omstændigheder, så kan vi sikre, at vi fortsat er med i Europol. Ja, men det var jo løgn. Og jeg ved godt, at du lige nu kæmper for en særaftale, men lad os være ærlige, den aftale er lidt som hvis man havde en Ferrari, og så byttede den ud med et rejsekort, ikke? Og jeg vil egentlig gerne vide... Jeg vil faktisk gerne vide, Lars. Hvad synes du om, at Dansk Folkeparti og de andre nej-partier dengang sagde, at det var så nemt at få en aftale, og nu godt kan se, at det måske ikke var så nemt? Her, Anders, her. Du må ikke svare. Du svarer ikke. Jeg henholder mig til ham, investeringsrådgiveren for Nordea. Det her er et spørgsmål kun til Anders. Fordi du har jo svaret på det. Ja, jeg kan jo ikke huske, hvad jeg svarede. Nej, men nu synes jeg lige... Det er fair nok. Det er fair nok. Ja, det er faktisk fair nok. Det her, det er dit øjeblik, Anders. Ja. Så spørgsmålet er, hvad synes Lars egentlig om det her? Altså, han får spørgsmålet. DF har løjet. Nu står vi alt det her rod. Hvad synes du om det? Altså, han kan jo selvfølgelig ikke sige rigtigt, hvad han synes, fordi Lars er jo også afhængig af at være gode venner med DF. Ja. Så det er den der lidt akavede situation, altså, hvor man som statsminister nogle gange simpelthen ikke kan sige, altså fortælle sandheden rigtigt. Men hvad svarer Lars? Altså, hvad synes du om? DF har sagt det her, det var ikke rigtigt. Du ser lidt trængt ud lige der. Ja.
Altså, det var en mega irriterende situation for dig. Ja, men det er jo en del af jobbet. Det er en del af jobbet. Ja. Så han skal sige, mit svar må være noget, han siger... Ja, altså, jamen, det er klart, at det har givet anledning til misforståelser. Altså. Det er faktisk... Det er nok lige direkte nok, ikke? Ja, præcis. Det er nemlig... Det er jo derfor, Lars er så god, fordi det der med... det lyder som om, at svare på spørgsmål, men det gør han faktisk slet ikke. Jeg vil passe. Okay. Jeg kan ikke, men jeg vil vildt gerne... Lars, han svarer. Ja, det behøver jeg egentlig ikke at sige noget om, fordi man kan jo bare se på, hvordan det hele udfolder sig, og så taler det for sig selv. Ja. Man er god til at holde masken, altså når man tænker på, hvor nederen det må være for dig med alt det her, altså Europol-bøvl, ikke? Men det er et super godt svar, det der. Det er sindssygt godt svar, ikke? Altså, men det jeg har glemt det i mellemtiden, men jeg synes faktisk, det var rigtig godt, når jeg ser det. Nå, men det er bedre end mit, fordi at det er jo reelt et svar. Ja, det er et svar. Det er et svar, og du siger det, du kan sige, uden at sige det, ikke? Og samtidig har du det at rulle med øjnene uden at rulle. Ja. Det er virkelig svært at rulle med øjnene uden at rulle. Problemet er ikke plads til hænderne, mikrofonerne. Nej, men det er også før du lærte det jo. Ja, det er jo rigtigt, ja. Af private banking. Private banking. Men det mest provokerende, ikke? Det allermest provokerende. Ja, hvad er det? Okay. For dig, ikke? Tænker jeg, det må simpelthen næsten være DF's forklaring på, hvorfor de talte usandt. Når man er i sådan nogle ophedede debatter på national tv lige før en folkeafstemning, så kan det jo godt være, at Jamen er det ikke det der med en finke? Så er det altid en finke, der ryger panden. Jeg har aldrig forstået, hvad en finke er. Men der ryger altid en finke. I taler om finke. Så noget gammelt noget. Du får et point. Finke af panden. Du får et point. Men der ryger en finke. Men er det finker? Altså, er det det er faktisk ikke det, han siger, men det er i familie med det, du siger. Jeg gik i stå, da han så skjorten. Fordi... Prøv at høre her, Kennys forklaring. Når man er i sådan nogle ophedede debatter på national tv lige før en folkeafstemning, så kan det jo godt være, at der er en mellemregning, der glipper hist og pist. Ja. Så det kan vi jo lige huske. Så når vi får vores discount-aftale med Europol, og terroristerne vælter ubemærket ind og sætter ild til den lille havfrue og fregatten Jylland, så er det bare en mellemregning, der lige er glippet for Kenneth og vennerne. Han har nok også været på noget Nordea-kommunikationskursus. Hvis fregatten Jylland brænder. Ja, men det håber vi. Hvis den brænder, så er det jo ligesom, at hvis alt Matador og... Matador Mix også. Brænder. På én gang. På én gang. Ja. Og det er Fik de ikke? De fik flere penge, ikke? Fregatten Jylland fik penge igen. Ja. Gudskelov. Ja. Jeg er så nervøs hver eneste år. Jeg tror snart, den må være klar til at sejle af. Jeg tror, den kan sejle i flydende diamanter, fordi at den har da fået lidt... Okay, vi skal til næste runde. Er I klar? Okay. Yes. Jeg føler, at jeg fører ret kraftigt. Det gør du også. Det står 6-6. Det kunne ikke være... Nej, det er ikke rigtigt. Nej, det kan man ikke. Bonjour, Danmark. Det er EU her, og vi er sure i masken over, at I aldrig rigtig vil være med i vores klaustrofobiske kollektiv-runden. Fordi... 2016, det har nemlig på mange måder været året, hvor Danmark ikke sådan rigtig var i kridthuset nede i EU. Prøv for eksempel at se på den her nærtagende Bruxelles-gås. The Parliament administration is rather miffed. It's rather miffed, ja. EU, de er meget stødt over Danmark. Og det er ikke det der med, at EU synes, vi pisser på Schengen, fordi vi har grænsen plastret til med grænsebommen. Det er noget andet, de er stødt over. Men hvad er det, de snakker om her? Meget sådan fornærmet. Det er heller ikke landbrugspakken, de er sure over. Altså det der med, at den sviner så meget. Gør den ikke. Det er noget andet. Nå, Mæltfelt... Ja. Myren, er det noget med og kuglepinde en masse? Ja, det var og en det skåndert. Igen en skåndert. Ja. En skåndert, ja. Nemlig. Fuldstændig korrekt. Så føler jeg fører nu. Ja, det skal du love dig. 33-8. EU, de er lidt... Der var en kort krise. Lars er ved at tabe. Løber ud i kontrolrummet. Så står det 6-6. Så kører vi Mælterfelt. For den kan Lars. Nu vil jeg
godt bede om lidt koncentration fra begge to. Jamen, jeg skal da åbenbart bare lægge mig fordi væk at det og er tale ikke igen. kun sjovt, det her. Det er faktisk ret alvorligt, ikke? Hvad er det? EU, de er lidt stødt, de er lidt mift. De påstår nemlig, at DF står bag en masse Svindel eller sjusk med intet mindre end 2,5 million kroner. Pengene er brugt på Denne bådtur, en valgannonce. Nu kalder det et julekort. underholdning og drikkevarer til medietræning for højtstående folkevalgte. Kuglepenne til en samlet værdi af 486.000 kroner. Ja, det var alt det der. Ej, det var gode kuglepinde. Det var gode kuglepinde, som også er blevet pist væk. Men jeg må bare endnu en gang minde om, altså Dansk Folkeparti, de har ikke svindlet, fordi som Morten Messerschmidt jo igen og igen forklaret. Der er slet ikke nogen tvivl om, at i min verden i hvert fald, at reglerne har været overholdt. Ja, det er aldrig rart at se en politiker forsøge at begrave 2,5 millioner i udenomsnak. Men det aller værste for Messerschmidt, ikke? Det har nok været, da journalisterne begyndte at sladre om det til mor. Pia Kjærsgaard, det er første gang, du udtaler dig om denne her sag. Den er stået på henover efterårsferien. Hvad er din umiddelbare reaktion på det, du har læst og hørt? Jamen, jeg har... Ja, hvad er Pias reaktion? Jamen, hun har en oprigtig tristhed over, at Morten er ude i det der, fordi han er jo naturens munter søn og har ikke haft så godt med tal nogensinde. Og det har hun heller aldrig hævet. Nej, det er ikke det. Det er ikke det, hun siger her. Det er allerførste gang, hun udtaler sig. Og jeg kan sige, hun laver selvfølgelig en fralægger. Det er rigtigt. Og så siger hun, jamen, jeg har ikke hørt om det før. Jeg har det dårligt. Jamen, jeg har det dårligt. Jamen, jeg har ikke hørt om det før. Jamen, jeg har ikke noget... Det er rigtig, rigtig gode bud, men det er ikke det. Prøv at høre her. I gætter nemlig ikke. Hvad er din umiddelbare reaktion på det, du har læst og hørt? Jamen, jeg har været i udlandet. Ja. Altså, Super svar. Ja, det er faktisk ret godt, det der udland uden internet og telefonforbindelse. Men hun tager det faktisk det kunne meget... være Svinkløv. Ja, hun tager det pænt, faktisk, Pia, ikke? Fordi, som hun siger, prøv at høre her. Når man stifter et nyt parti, som jeg gjorde for mange år siden, så er man også forberedt på, at der indimellem kan være bølgeskvulp, og også som nu en tsunami. Pia, jeg vil bare lige sige, Pia, det hedder en tsunami, men det er jo heller ikke et dansk ord. Men... At der indimellem kan være bølgeskvulp, og også som nu en tsunami, for det er jo det, som Dansk Folkeparti har været ude for. Ja, men der vil sige, Pia, det er simpelthen ikke en tsunami, jeg har været ude for. Det er mere sådan en syndflod af lort, de selv har lavet. Og Pia... Og jeg vil gerne lige spørge dig, Pia. Hvem synes du bærer ansvaret? Jamen, det vil jeg vil nødig udpege. Jeg skal ikke være dommer i forhold til det her. Ja, jeg vil nødig pege fingre af nogen. Det er jo en klassisk formulering, inden man peger fingre af nogen. Og nu er spørgsmålet, hvordan peger Pia fingre af Morten Messerschmidt? Jeg kan ikke huske, hvordan ordene falder præcis, men hun siger, at han er dygtig og intellektuel og kreativ. Men lige præcis det der... Det er sådan, penge. I hjælper hinanden her? Ja, lige præcis det der, det er måske ikke hans det økonomiske er jo bare ikke, og der skulle man måske have sat en eller anden af de voksne til. I får et point, begge to for den her. Yes! Og jeg må så også sige, at en Morten Messerschmidt, altså en kreativ sjæl som ham, så det ser man ofte, har ikke rigtig styr på det økonomiske. Men man kan sige, taget i betragtning af, hvor dårlig Messerschmidt er til økonomi, så har han da været meget god til at udnytte det til sin egen fordel. Men man sidder og tænker, hvordan er lille Morten havnet i alt det her snavs, ikke? Og det har mor heldigvis også en god forklaring på. Jeg tror simpelthen, den ene måned har taget den anden, hvor det bare har været sådan, og så er det blevet en dårlig vane. Ja. Altså, jeg kan ikke... Det er også... Ja. Det var sådan en fritidshad nede i kælderen, ikke? Altså, det startede, og så blev det bare ved og ved og ved. Og pludselig er der gået 24 år. Ja, den står du selv for. Nå, men der var det, der hed spredt bifald. Altså,
jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvad der må være værst altså for Messerschmidt. Det der med at blive afsløret som svindler, eller høre mors... Jeg vil nok sige, Fritzl er værre. Nej, det vil jeg sige. Men Gud bevares, altså at bedrage en fond nede i Europa. Ja, det vil være med forbrydelser mod mennesker. Nej, det vil jeg også sige. Nej, men det er fordi, men okay. jeg kan ikke finde ud af, hvad der må være værst for Messerschmidt. Altså at blive afsløret som svindler, eller høre mors bortforklaringer her. Ikke? Pia har stort set lige sagt, Morten er ikke ond, han er bare sådan lidt retarderet. Altså... Han er glad, som dagen er lang. Og han er kreativ. Han er kreativ på sin egen måde, ikke? Vi skal næste runde. Ja. Godt. Og så kaster vi os ud i. Se mig, jeg er en super speciel type. Slet ikke som alle de andre ordinære og almindelige fjolser. Nej, for jeg er nemlig ekstremist-runden. Ja. Men det er ikke sjovt, det her. Fordi ekstremismen viste helt nye sider af sig selv i år. Og en særdeles yderliggående international gruppe fik i 2016 fodfæste her i Danmark. 2 yngre danske kvinder blev radikaliseret, og i maj måned der stod de frem i flere danske aviser. Og nu er spørgsmålet selvfølgelig, hvilken ekstremistgruppe, Anders Lund Madsen? En af de mest frygtede og med rette. Og en af dem, som jeg personligt, som jeg ved også, Lars, og jeg husker, vi talte om det dengang, vi studerede sammen, frygtede at møde. Ja. Dengang var det jo bare en myte, nu er det blevet virkeligheden. Det var fribløderne. Ja, det var det! Ja! Det er det nemlig. Det er menstruationsekstremisterne, free bleeders, der er tale om. Og det er dem, der kæmper for, at menstruationsblod skal ud af trusserne og... Let it flow. Hvorhen? Ja, ud af trusserne og hvorhen. Og jeg vil bare sige, ja, jeg synes også, det er en meget ubehagelig situation. Og jeg er ked af at sætte jer i den. Men det er ekstremisme. Ja, man er lidt bange for at røre ved den, ikke? Ja, det er godt nok. Ja. Nej. Den er rød og rund. Jeg vil hellere om at se det der. Det behøver jeg ikke at svare på. Det giver point. Prøv at høre. Ja. Så på en eller anden måde, så giver du dem også ret. Ikke? Altså, hvis vi sidder og og vi er nødt til at tage kampen op. Så det skal ud af trusserne ind i debatten, eller sådan noget, ikke? Det skal... Ja, det skal! Er det rigtigt? Ja. Er det flot, ja, fordi altså, det er måske mig, der er fordomsfuld. Jeg var sikker på, at I ville sidde her og være helt fremmedgjort over for det. Nej, fribløder. Ja, det var også, jeg var meget. Lars og jeg var nogle af de første fribløder. Men det er fuldstændig tabuiseret blandt mænd. Ja. Godt. Der er så grimme billeder inde i folks hoved lige nu. Ja. Men de kæmper for at få det ind i samtalen, ikke? Og på en eller anden måde, så kan man sige, så har de jo vundet, de her menstruationsaktivister, ikke? At 2 magtfulde mænd sidder her og samtaler om det som det mest naturlige i verden. Det er jeg prøver faktisk at holde mig ude af sammen. Jeg synes, jeg er glad. Ikke sagt meget, vil jeg sige. Ja, men jeg vil bare... så føler jeg, Anders han fører. Ja, men jeg vil bare lige sige, altså, det er faktisk ikke særligt naturligt. Det er mega klamt og skamfuldt, og det er bare noget, der jeg synes skal fejres ind under måtten. En lummer. Ej, det er sgu da lidt det er lidt lummer, og det synes jeg måske hiver det ned på et plan. Er det det med måtten? Ja, det er måtten, fordi der er dobbelt betydning i det. Ja. Det er afkodet for, det er DR2. Prøv at høre. Radio 24/7. De afdækkede også en gruppe ekstremister. En gruppe, der har helt særlige regler for, hvornår en kvinde må ytre sig. På den her gruppes lukkede møder, der må en kvinde for eksempel kun tale, hvis en mand har talt før hende. Prøv at høre godt efter her. Vi har sådan en regel, der hedder, når en mand har sagt noget, så skal en kvinde sige noget. Så skal en mand sige noget, så skal en kvinde sige noget. Ja, det er altså sådan en slags kønsekstremister, der taler om her. Men hvem er det? Der har en regel med, en kvinde må kun sige noget, hvis en mand har talt før hende. Det er alternativet. Det er alternativet. Ja! Det er alternativet. Der er en møderegel med, at når en mand har sagt noget, så skal en kvinde sige noget, så skal en mand sige noget, så skal en kvinde sige noget her. Ja. Og alt det her, det er selvfølgelig for at undgå, at machosvinet Uffe Elbæk skal mansplaine dem tilbage til kødgryderne, ikke? Det lyder lidt rabiat, men man siger, mere firkantet, der er de faktisk heller ikke, fordi... Altså, hvis der ikke er flere kvinder altså, på skift, der ønsker ordet, men så der er 4 mænd, der har markeret, så er det så, jeg siger... Ja, hvad gør Alternativets gruppe for kvinde? Altså, hvis der altså er flere mænd
der ønsker at sige noget, men der ikke er flere kvinder. Synes du skal lov? Skal jeg have lov? Ja, nej, ikke på den måde. Jeg vil meget gerne. Men jeg tror rent faktisk, at jeg ikke... Du må det vide. Du kender dem. Hvad gør de så? Ja, du har jo været sammen med dem. Ja, altså så godt kender dem jo heller ikke, vel? Altså, men man kunne bare forestille sig, vil jeg indvende, at, jeg at hun så selv går ind, ikke? Som forkvinde. Jamen, du må da snakke. Snakker du ikke med dem? Vi skal da snakke sammen derinde. Jo, men kun hver anden gang, jo. Der var, men så er der 4 mænd med. Så er det, jeg siger. Så tror jeg vil jo sige, at så man er en mand, der gerne må få ordet lige, hvis han siger noget klogt, for eksempel. Det er en god idé. Altså, man kunne kvalificere det på den måde. Men prøv, nu er det ikke bare men jeres synes gode ikke, idéer. Vi bare kan sidde og sige noget, mens du kun siger noget en gang imellem. Prøv at høre. Slap nu af. Det her er ikke jeres gode idéer. Nej, det handler om, hvad gør, markeret, så er det, jeg siger. Ja, hvad gør alternativet? Hvad gør så står vi i debatten her. Nej, det tror jeg ikke. Det er godt. Altså, dit gæt, så tror du så... Nej, altså mit gæt, jeg ved jo ikke, hvordan hun kvalificerer, men de får selvfølgelig lov, de får lov at sige noget. Ikke? Nej, så stopper debatten der. Er det rigtigt? Prøv at høre her. Du har ret. Jeg ved godt, det var en joke, men det er faktisk rigtigt nok. Prøv at høre her. Prøv at høre her. Så er det så, jeg siger, jamen så lukker jeg talerækken. Er det rigtigt? Ja. Men, åbenbart. Men de har jo ret. Altså, ved du hvad? Det tror jeg vil indføre i regeringen, så får vi nogle meget korte møder. Jeg vil sige, de har jo ret. Altså, fordi vi ved jo alle sammen, at en diskussion den er over, når en kvinde ikke har mere at sige. Sådan er den. En anden, der er blevet mere og mere rabiat, som året gik, ikke? Det var jo topskatteekstremisten her. Ja, det var lige landets udenrigsminister. Ja, og jeg må sige, han har jo simpelthen virket decideret sindssyg det meste af året. Det er de 5%, vi skal have, og ellers er der ikke nogen Venstre-regering. Ja, han var ikke bange for at vælte en regering, lige indtil han selv sad i en, og pludselig sagde... Men fra nu af er jeg ikke... Ja, hvad er det, Anders Samuelsen fra nu af ikke er? Altså, hvad er det, han lover at holde op med? Fra nu af siger han, jeg lover, at fra nu af er jeg ikke... Ja, okay, jeg ved godt. Men tror du fører, Anders? Nej, men jeg synes, at Lars skal love at svare på. Det er... Altså... Ja, det vil jeg ikke. Du skal tage den, jeg ved ikke. Nej, gør det. Er det en af de her, hvor at, fordi du er statsminister, så kan du ikke rigtig svare på det, fordi at, du bliver... Skal jeg lige... Hvorfor kan du ikke det? Jeg kan ikke. Nej, lad han... Hvad er det, han har lovet at stoppe med? Han... Hvad er det, han lover? Nu vil Jeg kan bare ikke lige huske, hvordan ordene faldt der. Altså, han vil ikke være liberal længere. Altså, nej, men fra nu af er jeg ikke... Jeg kan ikke... Altså, men han skal hjem til børn. Nej, men det er i hvert fald... Altså, nu er han... Jeg tror, jeg har det samme. Hvad er det, du tænker på? Fra nu af, han har sagt et eller andet. Da du sagde, okay, jeg giver mig, så bliver du udenrigsminister. Så skal du også love. Nu kan jeg ikke huske, hvilke dele af det, han sagde. Det kan du godt. Men vi har tid nok. Men hvad er det, du tænker på, som du ikke vil sige? Som han... Ja. Hvad er det? Jamen... Nej, men... Ja. Jeg kan ikke huske, hvordan han lige siger det, vel? Prøv lige at høre, hvad? Hvad? Jeg kan slet ikke regne ud, hvad det er, du sidder og kæmper med. Der foregår så mange ting, ikke? Ja, det gør der. Helt ind i hovedet på. Det er udenrigsministeren. Ja. Kan vi ikke lige se det igen? Vi ser det igen. Vi skal have rytme ind i det. Okay. Han lover, der er noget, han vil stoppe. Men der er jo ikke noget kropssprog. Men fra nu af er jeg ikke... Fra nu af, der er jeg ikke. Fra nu af er jeg formand for... Det er ikke, at han ikke længere opfører sig sindssygt. Nej, fra nu af er jeg ikke formand for Liberal Alliance. Jeg er landets udenrigsminister. Det er han da. Jo, men sådan i en overført forstand. Sådan, vi gemmer alt det, jeg står for, det gemmer vi væk. Ja, man søger indflydelse. Ja, du får point. Jeg får point. Hvad sagde han da? Prøv at se her, hvad han lover. Men fra nu af er jeg ikke Liberal Alliance, når jeg er i denne rolle. Der er jeg regeringsrepræsentant. Ja. Jeg er en del af et kollegium, og jeg vil også agere på den måde. Ja. Hvad er det nu, man kalder sådan en? Altså sådan en, der går på kompromis med alt, hvad man står for, hvis man køber noget pænt til dem? Klog. Eller... Det er udtryk, jeg har tænkt på. Det tror jeg også kun gælder for kvinder. Ja. 2016. Er det lummert nu igen?
Der er en tone i den her 2016 har været året, hvor ekstremisterne de stod i kø for at komme i fjernsynet. Ikke? Fordi der var nemlig også den her lige lovlig friske pædagogtype, der lærte forældre, hvordan de kunne få deres uregerlige unger til at makke ret. Hvordan slår man børn, når de er 10 år, de klarer sig der? Ja, det var en gruppe friske imamer, der blev filmet med skjult kamera i foråret, mens de underviste. Og nu er jeg jo ikke religiøs, så jeg ved simpelthen ikke, hvordan man bedst tæsker børn. Men hvad er jeres bud? Altså, hvor er det bedste sted at slå sine børn? Der er mange måder. Ja. Det, du skal gøre dig klart, før du begynder at slå, det er... det gør lige så ondt på dig selv. Det, det gør mere ondt, faktisk. Mere ondt på en selv, end det gør på yes. Og så kan man så... Det vigtigste er, vil du sætte spor, eller vil du have, at det ikke kan spores? Helt klart ikke spor. Ikke spor. Så er det fodsålerne. Nej, men den er god. Den er god, men det er ikke det, de foreslår her. Nå. Jeg tror, de starter med at give nogle nap over fingrene. Nej, for det kan man jo se. Nej, du må endelig ikke... fodsåler. Fodsåler? Nej. Eller let kvælning. En kindhest. Ja, altså, I er jo hyggeligt. Eller mange. Eller tager en sæk over, man kan tage en pose, og så bare holder en pose ganske kort. Jeg vidste ikke, det ville være så ubehageligt at høre jeres forslag. Ned i kælderen. Luk døren. 24 år senere. Nej, stop. Det er det hele løb af sporet. Det gik godt i en måned. Anders Lund, stop. Prøv at høre her. Det er et godt råd. Ja. Hør, hvad de foreslår. Det er heller ikke at tage en kniv og nakken og choppe den. Simpelthen slå lidt på skulderen. Ja, og jeg er altså meget enig med imamerne. Det er meget bedre at slå sit barn på skuldrene, end at nakke med en kniv. Ja. Det har vi heller ikke foreslået. Det har vi aldrig. Det var ikke. Nej. Og det er også under strafansvar for det, jo. Ja. Nå, næste spørgsmål. Jeg vil sige, det er et, jeg har stillet før, men det er simpelthen fordi, det er et evigt aktuelt spørgsmål med alle de fraskilte, liderlige kvinder, der render rundt. Og spørgsmålet, det er selvfølgelig... Ja, straffemæssigt set, så er vi selvfølgelig på det rigtige niveau, men skal hun dø, eller skal hun bare tortureres? Det er igen et... Jeg tror, vi går all the way, du. Væk med hende. Men det er jo temperamentsspørgsmål, som... Du synes, hun skal dø? Nej, det er ikke noget, jeg synes. Nej. Det er jo noget, hvad Lars forestiller sig, at delinkventen vil svare. Jeg hjælper lidt at sige. Altså, da Bertel Haarder fik spørgsmålet her i quizzen tidligere på året, der svarede han sådan her. Hun skal piskes. Hun skal piskes. Og der kan... Ja, men ved du hvad? Det er en fest, det var forkert, det Bertel sagde. Så det var godt, du fyrede ham, eller deporterede ham til Flensborg. Han fejlede lige med den der. Hun skal nemlig ikke piskes. Hun skal dø, som Lars siger. Fuldstændig rigtigt. Ja. Hvis hun ikke er gift. Ja, og jeg vil bare lige sige, prøv, det er jo ikke fordi, at I ikke har prøvet alt, hvad I kan at tale de her mennesker til fornuft. Ikke? I har imammøder og hadprædikantlister, men historien viser, at den eneste måde, man får folk til at droppe deres sindssyge holdninger på, det er simpelthen ved at stikke dem med en ministerpost. Det er meget... Det er 10-11, eller 11-10 hedder det. Du kan sagtens... At det her er et stort... Altså, der sidder folk... Du kan jo narre nogle mennesker noget til. Okay. Godt. Nå. Men prøv at høre, inden vi kaster os ud... Du er landets statsminister. Er der et eller andet, jeg kan gøre for at ændre det her kafkaske spil, jeg er rodet ind i? Nej, fordi det er ikke Lars' quiz, det er min quiz. Lars er jo statsminister ude i verden. Det her bestemmer jeg. Godt. Men altså, det er jo Danmarks Radio, vi kan afvikle det. Nu skal de jo da gå til yderlighed. Ja, og jeg synes... Ved du hvad? Du kan sagtens vinde, Lars. Ja, men Du kan sagtens vinde. Jeg synes, Lars skal have lov at vinde. Og der er jo til den, der vinder, ikke? Yes. Som sagtens kunne være dig. Ja. Så er der jo en rigtig stor, flot pokal, som har været hjemme hos mange af dine kolleger i løbet af året. Og den skal vi lige kigge på alle de glade, flotte vindere, der har haft pokalen. Og også Mogens Lykketoft, der tabte, men så glad ud alligevel.
Godt, drenge. Nu får I 2 point, hvis I svarer rigtigt. 1 point til den anden, hvis I svarer forkert. Det er finalerunden. Det er finalerunden. Nu er det ikke længere nok for kirkerne at erobre din sjæl og dine penge. Nu vil de helt ind i din smartphone. Men er det den katolske kirke, der nu udgiver en app, der let viser vej til det nærmeste sted at tilstå sine synder? Eller er det Jehovas vidner, der nu har tilladt deres medlemmer at komme på sociale medier som Facebook og Instagram for at sprede det gode budskab? Er det Vatikanet eller Jehovas vidner? Ja. Hvad kunne det være? Jeg tror på ham paven der, han er moderne. Jeg tror, du det tror er på paven? Ja. Tror du virkelig det? Ja. Ja, jeg tror ikke på den katolske kirke. Altså, jeg er jo protestant, men altså... Tror du ikke på den katolske kirke? Jo. Du får et point! Ja, det er nemlig Vatikanet, der nu udgiver The Catholic App, eller som folk på nettet kalder den, Sender. Ja. Altså ligesom Tinder. Ja, okay, du fattede den godt. Appen viser folk den nærmeste katolske kirke, hvor de altså kan tilstå deres synder. Og den kirkefindende app er altså den første officielle app fra den katolske kirke, og skal altså ikke forveksles med den interne app til præster, der bruges til at finde legepladser. Og mens vi... Så er vi i kælderen igen, ikke? Ja, det synes statsministeren var sjov. Nej. Mens vi alle går og venter på det endelige brud, så er der allerede store og seriøse problemer i Englands nye Brexit-regering. Men er det den nye udenrigsminister Boris Johnson, der er blevet hængt ud i medierne for at sprede sine ben for meget? Eller er Brexit-regeringen kommet i vanskeligheder, fordi den på de nye 10-pundssedler vil erstatte et billede af dronning Elisabeth med et billede af landets nationaldyr, den stumme svane? Nu spinder vi Boris, der har spredt sine ben for meget, eller... Altså, jeg føler, at jeg bør gå ind her også for at sikre det nederlag, der er på vej. Og det er, vil jeg sige, at det er umiddelbart, det er meget fristende med svanen. Og du siger ordet svane, så springer man lige til. Jeg tror i midlertid... jeg er svær. Jeg vil godt give den til dig. Nej, gud fan. Ja, det er svanen. Jeg tager det er svanen. Det er forkert. Det er Boris Johnson, der flere gange er blevet fanget i at sprede ben, eller som det hedder, at manspreade. Altså, og manspreading, det er der, hvor mænd spreder deres ben for at tage mest mulig plads og på den måde dominere kvinder. Og nu vil jeg bare gerne lige advare alle feminister, der sidder derude. Jeg viser nemlig nu et foto, hvorpå der foregår manspreading. Så lige nu er det måske en meget god idé at lukke øjnene og tænke lidt på trille i nogle sekunder, ikke? Der sidder han, fy for satan, ikke? Det er meget tydeligt at se, at Boris Johnson er ude på at bruge sine spredte ben til at undertrykke alle de svage kvinder i hans regering. Enten det, eller også har han bare lidt svedige testikler. Vinderen af quizzen. Nej, mine damer og herrer. Stop. Jo, allerede. Vinderen af quizzen, mine damer og herrer, med 14-10, det er Lars Løkke Rasmussen. Vi er tilbage til marts. Vi glæder os til at se jer. Der er godt